Hej. Kommer ikke lige herhen og siger goddag? Vent lidt. Sådan her. Her, prøv at komme herhen. Også roligt. Prøv at vente. Kom hen og sige goddag. Skal jeg se jer selv? Skal jeg se jer selv? Hej. Hej. Daddy. Må jeg lige høre, hvad laver I? Fortæl lidt om, hvad I går og laver. Kom hen. Aha. Nu er jeg en tidsmand. Vent lidt. Vi? Aha. Vi? Aha. Er det forstået? Ja. Lad det i munden. Kom du og kom helt tæt. Hej, skat. Ja. Kan du se dig selv, Jeppe? Ja. Laver du, Rosa? Nu holder vi lige en pause her. Nu siger jeg ja. Ja. Går Rosa med her. Nå. At vi kan lide. Skal vi lige høre med vinterferien? Max, du skal også lige være med her, du. Hvad skal vi? I skal fortælle om jeres vinterferie. Hvad skal I lave i vinterferien? Vi skal ud og skøjte på fredag. Ja. I København eller sådan noget, tror jeg. Ja. Og så skal vi i morgen det hele samme som i dag. Tussedalen og i haven og hjem og se Ratatouille. Ja, og alt det der. Er det det, I allerhelst vil? Nej, vi skal... Jeg tror ikke... Jeg skal også hjem og hygge på et eller andet tidspunkt. Ja, det skal jeg også. Skal I bare have en kop te og en kiks? Ja. Hvad siger du, Jeppe? Er det også noget for dig? Ja. I ligner et helt orkester. Prøv lige at gøre sådan med mikrofonen igen, Max. Walk again,